Goddag alle sammen. Selvom folketingsvalget endnu ikke er udskrevet, så er der vist ikke nogen tvivl om, at valgkampen er i gang. Og derfor tager vi hul på, eller tager forskud på valgkampen, og i den forbindelse har vi inviteret tre lokale medlemmer af Folketinget. Det er Malte Larsen fra Socialdemokratiet, Michael Aastrup Jensen fra Venstre og Charlotte Broman Mølbæk fra SF. Og velkommen til jer. Jo, tak skal du have. Da vi jo er i Randers Kommune og Østjylland, så lagde jeg alle sammen vægt på før sidste valg, at det var vigtigt at have et lokalt folketingsmedlem. Kan I nævne bare et eksempel på, at det har gjort en forskel på, at de er lokale? Malte? Jamen, jeg synes jo, netop fordi jeg gik til valg sidste gang på en bedre udligningsreform og mere retfærdig udligningsreform, hvor pengene kom, også Randers til gode, at det helt store resultat i starten af perioden, det var, at vi fik en udligningsreform, der sikrede, at vi fik godt 80 millioner kroner ekstra årligt til Randers Kommune. Forestil dig lige, med de budgetforhandlinger, kommunen sidder lige nu, hvor svært det ville have været for enderne til at gå op. Det er svært nok, som det er. Det ville have været stort set umuligt at få enderne til at gå op. Charlotte? Jamen, det er jo også absolut en af mine mærkesager. Jeg har jo selv siddet med Randers Kommunes økonomi for nylig og set, hvor svært det er på enderne til at hænge sammen. Så at jeg fik lov til at sidde og forhandle den her reform var rigtig vigtigt, og faktisk så blev det jo mere end 80 millioner, fordi vi også sikrede et ekstra tilskud, vi har fået, som man ikke kan budgettere med. Så i virkeligheden så blev det til 180 millioner i alt, og det synes jeg er rigtig vigtigt. Michael Aastrup, især dig har lagt vægt på, at du er østjyden på borgen. Hvor har du gjort en forskel? Jamen altså, det er vigtigt at holde fast i, at i forhold til udligningsreformen, så har vi faktisk også været med i den fra vores side. Og det var i hvert fald vigtigt for mig, at vi sikrede ikke bare Randers, men også de omkringliggende kommuner så gode vilkår som overhovedet muligt. Så der har vi heldigvis kunne arbejde sammen. Og så er det selvfølgelig også bare markant sværere, når vi står uden for døren. Altså under den blå regering sidst, der var det meget nemmere for mig. Jeg fik gennemført udflytning af statslige arbejdspladser, jeg fik en principgodkendelse om tre spor på E45 osv. osv. Det var desværre et parti, der så kom til magten, der så smed i skraldespanden sekundet efter de kom til, men det kan vi jo eventuelt komme tilbage til. Men noget af det, som jeg synes, der har været vigtigt, det er støjbekæmpelse. Altså, det er noget, som også jo vi tre partier, der sidder her i dag, har heldigvis været med på. Men hvor det er jo vigtigt er også, at der var Randers med to konkrete projekter. To konkrete projekter, som der har været efterspurgt igennem årtier. Altså helt tilbage fra min borgmestertid har det været efterspurgt. Så man kan godt konstatere, at I arbejder sammen for Østjylland, selvom vi er tre forskellige partier. Der er vist ikke noget af det, vi lige har snakket om her. Nogen er så været uenige i. Nej, overhovedet ikke. Nej, vi er også ret gode til at snakke sammen sådan hen ad vejen på de forskellige områder, ikke? Men det der med, at man sidder med den østjyske virkelighed med sig i alle forhandlinger, det gør jo, at det er de briller, vi har med, og siger, hov, passer det ind? Også der, hvor vi bor, vi ved, hvad det er, de mennesker, de egentlig har behov for. Og må jeg have lov til at sige, at Charlotte nævner det, der er rigtig vigtigt, bor. Altså, vi er ikke bare valgt. Altså, vi bor også. Det betyder, at det ikke bare er noget, vi kommer flyvende af for, og så ser vi, nå, er der sket noget nyt, siden vi var her sidst. Altså, vi bor her, vores familie går her, osv. osv. Det giver altså et andet indblik i, hvad det er, vores område har brug for. Her for ganske få minutter, der kom en meningsmåling fra Voxmeter. Den viser et spinkelt blot flertal. Michael Aastrup, Venstre, de går voldsomt tilbage, og det konservative går voldsomt frem. Og de har faktisk overhalet Venstre i meningsmålingerne. Hvis det holder, hvem skal så være statsminister? Er det Jacob Ellemann Jensen eller Søren Pape? Altså allerførst er det vigtigt at holde fast i, fordi sådan er vi kommet i den situation nu, at vi faktisk er gået frem i den måling, der er der i forhold til sidste uges måling. Det er godt nok meget lidt, men vi tolker alt positivt nu, når der er fremgang. Men det er jo rigtigt. Altså vi ligger til ca. 12% i den måling, og det er selvfølgelig en voldsom tilbagegang, hvis det bliver resultatet. Det kæmper vi for, at det ikke gør, og håber og tror på, at vi får et bedre resultat end det. Men lad os være ærlige at sige det. Altså det vigtigste for os, det er selvfølgelig, at vi får et blot flertal. Og derfor er det jo rart, at faktisk næsten alle målinger siden sommer har vist, at vi får et blot flertal eller et flertal med Lars Løkke Rasmussen. Og derfor så det, som jeg jo kan mærke, når jeg er ude, nemlig at folk vil have en ny regering, der ikke er magtfuldkommen,
en regering, hvor der kommer fokus på folks valgfrihed osv., at det er en realitet, hvis vi står sammen. Og det er det vigtige. Og derfor har vi jo sagt, ja, der er to statsministerkandidater. Så må folk jo gå ind og vælge, og så må man jo se, jamen, hvad er det, vi så kan finde ud af bagefter. Jeg kan love en ting fra vores side, jamen det er, at vi skal i hvert fald nok være klar, og det ved jeg også, at konservative er. Så det bliver ikke, så at sige, noget, vi laver benspænd for os selv, om det skal være Søren eller Jakob. Det vigtigste er, at der bliver blot flertal, så skal vi nok finde ud af det. Ja. Din partiformand, Jakob Ellemann Jensen, mener jo ikke, at de konservative anviser, hvor pengene til deres skatteplan eksempelvis skal komme fra. Og I vil heller ikke, eller I vil rulle Arnepensionen tilbage, det vil de konservative ikke. Men vi vil ikke rulle den tilbage. Nej, undskyld, ja. Rigtigt. Er der overhovedet noget, I kan blive enige om, jeg er konservativ? Er der et grundlag for et regeringssamarbejde overhovedet? 100% ja. Selvfølgelig er vi forskellige partier. Ellers var vi jo et parti, men vi er forskellige partier. Men overordnet set, så ønsker vi en anden retning end den retning, der har været de sidste 3 år. Og det er en borgerlig retning, hvor der kommer markant lavere skatteafgifter. Altså konkret har vi jo i Venstre foreslået i går, at vi ønsker at sænke energiafgiften til EU's minimumsgrænse. Det vil være en markant forbedring i forhold til de rigtig mange ramte danskere, som lige nu ikke ved, hvordan de skal betale deres elregning, hvordan de skal betale deres naturgasregning osv. Og det er jo noget af det, som jeg også kan høre, at resten af Blå Blok er enige om. Så ja, forskellige partier, men vi skal nok blive enige om det, når vi kommer hen til forhandlingsbordet. Malte, regeringen, I har jo netop fremlagt en psykiatriplan. Jeg har været se i finansloven, men jeg kan ikke se, at der er afsat penge til den psykiatriplan. Hvordan skal den finansieres? Jamen, det er jo de forhandlinger, der foregår i øjeblikket med, hvordan tingene skal foregå. Jeg tænker, at det er sådan, at uanset hvor mange penge, man havde taget fra sin finanslov og puttet ind i forhandlingerne, så ville nogen have sagt, at det ville ikke være nok, og at det ville være til forhandling, og noget skulle være mere. Så jeg tror, man skal se det sådan, at vi har de største ambitioner om at få en psykiatriplan igennem med 10 års sigte, men at finansieringen af det er noget, man tager i forhandlingslokalet, fordi alt andet vil være uansvarligt i den situation, vi står i. Og må jeg så lige have lov til at understrege, hvor vigtigt det er, at man faktisk kommer i mål med noget. Der er 45.000 unge mennesker, der hverken er i gang med en uddannelse eller et stykke arbejde. Lurer mig, om ikke en ret stor del af de her mennesker, de rent faktisk er kommet i klemme i systemet og ikke er i stand til at tage en uddannelse eller gå på arbejde. Det er største vigtighed også for, at ikke at vi har en vækstbremse i det her samfund, at vi får alle med i et aktivt virke. Og dermed er en psykiatriplan faktisk på nogle områder en forudsætning for, at vi får unge mennesker ind i et aktivt liv. Er det så ikke også en forudsætning, at man anviser, hvor skal pengene komme fra? Det er jo helt oplagt, at der skal penge med i den sidste ende. Og der er allerede, da vi startede den her valgperiode, kom der jo et beløb på 600 millioner kroner ind i psykiatrien. Nye penge, som ikke der havde været med en borgerlig regering. Det er klart, at når man laver en langsigtet plan, så må der være, hvis der skal være løsninger, så skal der også være penge med. Det er jo sagt ret højt, at det står ikke alene. Jeg forventer, at forhandlingerne ender ud i et eller andet, hvor også at der er penge med. Charlotte, SF, I stiller jo 16 krav til den kommende regering. Blandt andet bedre psykiatri. Ja, så jeg kan forestille mig, at du er ikke tilfreds med, at der ikke er finansiering på finansloven. Nej, det kan jeg love dig for, jeg gerne. Ja. Og jeg er heller ikke tilfreds med, at vi har gået 3 år uden at komme i gang. At vi skal have en meget alvorlig tragedie i Fields med en mand, der er så dårlig og er så syg, at han går ud og skyder nogle mennesker, før at der kommer handling på. Jeg havde indkaldt sundhedsministeren og børneundervisningsministeren i samråd i foråret, fordi vores tålmodighed var simpelthen sluppet op i forhold til 10 års psykiatriplan og den nationale handleplan for børns og unges trivsel. Og nu er man så begyndt at komme i gang, men ambitionerne er simpelthen så lavet, så nu skal vi have et krav ind til en ny omgangs regeringsdannelse, som tvinger Socialdemokratiet til at levere. Apropos Fields, der har jeg talt med formanden for SIND, Mia Christiansen hedder hun, og hun fortæller, at det i Fields, det kunne man have undgået. Ja. Simpelthen fordi man har nedlagt med regeringens hjælp, man har nedlagt det, der hedder fælles udrykningsteam, hvor politiet de rykkede ud til de psykisk syge,
sammen med en psykiatrisk sygeplejerske. Det gav nogle rigtig gode resultater, men man har nedlagt det. Charlotte, det har I jo ikke stillet krav om. Hvorfor har I ikke det, når det er så vigtigt for jer? Jo, det er fordi, hvis du skal ud i hver enkelt lille del på psykiatriområdet, som er vigtigt, det udrykningsteam er vigtigt, men der er også mange andre dele, der er vigtige. Det er vigtigt, at der er en god forebyggelse, inden man får det dårligt. Det er vigtigt, at der er ude i kommunerne tilbud, så man kan komme i kontakt med nogle mennesker, og man får den hjælp, inden man kommer helt ud over kanten. Hver fjerde, der henvender sig i psykiatrien, bliver afvist. Hver fjerde. Så det betyder også, at vi bliver nødt til at skal have en psykiatri, der kan rumme mange flere, men både kan hjælpe dem også i den anden ende, men også til dem ind, der står akut. De står jo og vælger mellem, hvor alvorlig selvmordstruet er du reelt set. Så det her, det er en kæmpe alvorlig sag, som vi mangler at tage meget mere alvorligt på. Er det et af de 16 krav, vi har? Ja, det er et af vores 16 krav om psykiatrien. Det er det. Malte, du havde en kommentar til det. Jamen, ingen af os berører den selvstændige pointe, som det er, at der jo faktisk ikke er fagpersonale nok. Altså, der er jo ikke uddannet psykiater og speciallæge i psykiatri nok til helt ovenfra. Altså, den fantastiske rejse, vi har været på tilbage fra 80'erne og frem efter, som jo, hvor man stille og roligt har udvandet uddannelsessystemet, ikke prioriteret det her. Skiftende regeringer gør jo, at der i dag er meget få speciallæger i psykiatri, og dermed meget få, der ultimativt kan løse de rigtig svære opgaver. Altså der, uanset hvor mange penge man kan putte ind i det, så står der ikke de læger, der kunne løse den opgave i morgen. I har jo haft 3 år til at løse det problem. Hvad har I gjort? Jamen altså, som jeg siger, vi starter med at sætte 600 millioner kroner af i starten af valgperioden i et forlig, og det skal være med til at bygge op. Er det nok? Nej, det er det jo ikke. Og jeg har jo den samme bekymring, som Charlotte siger, hver gang, at vi har et af de her meget bestialske drab, der foregår i vores land, så tænker jeg med det samme, er det psykiatrien, der har spillet for lidt igen? Må jeg sige noget til det? Nå, ja. Fordi at jeg har faktisk bedt regeringen om det seneste halve år ved adskillige forhandlinger, vi har haft, om at komme i gang med en rekrutteringsplan. Altså det her, det er ikke et ukendt problem, og det er det i hverken på psykiatriområdet. Det er jo også i socialpsykiatrien, som vi snakker om i kommunerne, at de også er klædt på til at kunne tage opgaverne. Men det er jo også på pædagogområdet, det er i ældreplejen, det er lærerfagene. Vi bliver nødt til at komme i gang nu, så det der med at sidde og vente, det er vi altså færdige med. Michael? Jamen altså, det er jo altid spændende at høre, hvor enig man er i rød blok. Men noget af det, jeg synes måske er rigtig vigtigt, det var noget af det, som Charlotte siger, nemlig hvordan vi mangler jo arbejdskraft 100%. Og der er det, jeg ikke forstår de røde partier. Undskyld, der tror jeg faktisk, I er enige, desværre. Det er, hvorfor vi ikke åbner op for mere kvalificeret udenlandsk arbejdskraft. Altså, vi bliver simpelthen nødt til det. Altså, hvis vi ønsker, at der stadig skal være en offentlig sektor med nok hænder, jamen, så bliver vi nødt til at få nogle flere folk ind ad døren. Og derfor så bliver vi også nødt til blandt andet at kigge på det, den såkaldte beløbsgrænse. Altså sænke beløbsgrænsen for, hvornår du kan få opholdstilladelse i Danmark. Der holder Socialdemokratiet i hvert fald stadig fast i den meget, meget høje grænse, der er. Og det betyder jo, at vi både har private virksomheder, som skriger på udenlandsk arbejdskraft, men egentlig også en lang række i den offentlige sektor. Så jeg forstår det ikke, fordi det her er jo ikke at åbne op for immigranter eller noget andet, fordi pointen er jo, at de er kun så længe de har et job. Hvis ikke de har et job længere, jamen så er det farvel og tak. Så derfor, hvis vi stadig skal have de her ting, som jeg tror vi skal, jamen, så kræver det jo nogle varme hænder. Det kræver også nogle kolde hænder i forhold til backfunktioner og lignende backoffice-funktioner. Og derfor kræver det altså bare udenlandsk arbejdskraft. Det gør det. Problemet er bare, og det hører man jo altid nogen sige, i Spanien er der en så høj arbejdsløshed. Hvorfor kommer der ikke en masse fra Spanien? Jamen det gør der ikke. Altså jeg ved ikke, om vi skal køre busser ned og så tvinge folk ind i Madrids gader, eller hvad man har tænkt sig at gøre. For de kommer ikke. Men derimod, så er der rigtig mange fra Indien, fra Canada, fra USA, som faktisk gerne vil ind og arbejde. Og den mulighed har de bare ikke i dag. Der er rigtig mange læger og andet fra de her lande, som kan tale fint engelsk, som så godt vil kunne bruges på en lang række funktioner, hvor vi har brug for dem lige i øjeblikket. Malte, sidste bemærkning, hvad det er. Jamen, der er jo mange ting i spil her. Altså, for det første, så en speciallæge i psykiatri kommer nok ind på ind i de nuværende beløbsordninger og tjener noget mere. Så der synes jeg, Michael skyder skævt. Det næste, det er, jeg synes godt, man kan forvente, at en speciallæge i psykiatri, som du skal have et tillidsforhold til, er en person, der kan snakke dansk, når det er sådan, du møder vedkommende
i lægepraksis. Og så hele den anden, jeg synes, vi skal vende tilbage og bruge et selvstændigt emne på arbejdskraft, mangel på arbejdskraft og beløbsordninger. Det synes jeg, vi skal tage et særskilt afsnit. Men lige de to pointer havde jeg lyst til at skille ud i forhold til psykiatrien, for det er altså skudt skævt. Jamen, det er det jo ikke, Malte. Fordi problemet er, du ved jo også godt, at hvis vi går ind og frigiver nogle andre læger, f.eks. på sygehus og lignende, så er det jo, at du kan lave den der interne omfordeling. Det kan du ikke nu, fordi nu er der ikke nogen interne omfordeling at lave, for der er ikke noget overskud nogen steder. Der er kun underskud på alle de forskellige brancher. Det er derfor, du er blevet til at få nogle flere folk ind i systemet, så at sige. Ind i sundhedssektoren, ind i velfærdssektoren osv. Så du har et eller andet sted på hylden, speciallærer i psykiatri, gående, som laver noget andet? Men det er jo nemmere at begynde at rende rundt og så at lave, at du, hvis du får frigivet nogle læger inden for nogle forskellige andre praksisser, og så sørge for, at de kan træde til, inden jeg begynder at sige, hov, du der er født nu, jeg håber da, at du, når du er igennem din skolegang, gymnasie og universitetet, at vi så kan bruge dig igen om 20 år. Altså, det er altså lidt nemmere i stedet for det. Og så igen, altså er der nogen af de læger, vi har i Danmark, som har problemer med den nuværende beløbsgrænse? Det er jo sådan, at det er jo, hvis vi kan få flere sygeplejersker og alt muligt andet, jamen så er det, at du kommer ikke på det. Og ja, jeg hører faktisk fra læger, at der er et problem i forhold til beløbsgrænsen. Det er ikke alle læger, der tjener over den beløbsgrænse. Det er det faktisk ikke. Beløbsgrænsen er jo rimelig høj alligevel. Jeg synes i hvert fald, det er vigtigt at holde fast i emnet og så sige, jamen altså har du mennesker, der har det enormt svært, så er det vigtigt at sidde med en psykiater, der kan forstå, hvad det er, man siger, og forstår det ind i en dansk kontekst, og forstår det ind i de diagnosesystem, vi bruger i Danmark. Efter den debat her, så er der vist ingen tvivl om, at valgkampen er i gang. Vi har gjort det sådan, at hver enkelt medlem af Folketinget, jer tre, I vælger et emne, som I gerne vil debattere. Måske jeres mærkesag. Det bestemmer I helt og holden selv. Og Malte, jeg synes, vi skal starte med dig. Regeringspartiet spiller ud. Det er så godt. Ja. Jamen, jeg har faktisk været noget i et dilemma, og det vil jeg gerne medgive, fordi jeg synes jo, helt overordnet set, så er det største problem, verden står med, det er klimakrisen og den forsyning, der følger med der. Så synes jeg, at Danmark står med et meget alvorligt problem, der handler om mangel på kvalificeret arbejdskraft, som vi også skal adressere. Men jeg har så alligevel valgt at gå med det dilemma, der ligger i, at vi jo i hele min levetid har accepteret, at offentlige ansatte, den offentlige lønudvikling er lavere end det private arbejdsmarked. Det er jo simpelthen en af de der ting, der er i som grundlag for overenskomstforhandlinger. Og det kommer til stille og roligt. Det er et kæmpe stort problem, men det bliver jo uoverskueligt, hvis ikke at der bliver gjort op med de modeller. Da jeg var barn, var det jo ret attraktivt at eksempelvis at være lærer, pædagog, sygeplejerske, og kunne sagtens sammenlignes med et job ude i det private erhvervsliv. I dag er man jo kommet noget langt bagefter i den der diskussion. Det er jo et aktivt valg. Jeg kan bare ikke se, at hvis vi skal have vores velfærdssamfund også til at fungere i morgen, så er vi nødt til på en eller anden måde at begynde at tale om, hvordan vi får gjort det mere attraktivt at være offentlig ansat i alle vores velfærdsområder. Sygeplejersken blev dem, der tog frontløbere til den tidligere. Vi havde ikke så meget at gøre med, før man kan sige, at grundelementerne er med. Men pædagog, lærer, hvad det kan være, der har med vores børn og vores ældre at gøre, sundhedspersonale, sygehus og ældrepleje. Vi bliver nødt til at have flere til at synes, at det er attraktivt at være i sådan et sted. Og det handler både om arbejdsvilkår, men det handler sikkert også om løn. Og jeg er super glad for, at vi som parti nu er klar til at diskutere det. Men hvordan er man klar til at diskutere det? Det er jo noget af det, som jeg tror rigtig mange spørger sig selv om, fordi nu har regeringen jo haft magten i 3 år, og derfor er det jo ret interessant, at vi jo åbenbart et parti, som ellers siger, at de kommer ud af fagbevægelsen, åbenbart vil dræbe den danske model, efter at have været eksisteret i over 100 år, nemlig hvor at det jo ikke er Folketinget, der beslutter noget som helst om løn, men hvor det er arbejdsmarkedets parter. Og det kan jeg så forstå, fordi man er lidt klemt i nogle meningsmålinger, så er man lige pludselig klar til at diskutere løn. Det er da selvfølgelig et stort dilemma, at det kommer til at være på den ene eller anden måde. Jeg siger bare, der er nogle modeller, der gør, at der er et varigt lønefterslæb, og det bliver større og større. Der tror jeg, at vi bliver nødt til at tage tyren ved hornene og sige, at den der diskussion, som minimum, så er man nødt til at have den samme lønstigning, som man er i det omgivende samfund. Og hvor de modeller starter hen, f.eks. i trepartsforhandlinger, det er jeg sådan set ligeglad med, bare det kommer i gang med de diskussioner, så vi kommer ud af det spor.
Altså, jeg er jo glad for, at Socialdemokraterne gerne vil handle på det her nu. Altså, vi har rigtig gerne vil handle i lang tid. Og i virkeligheden, så skyldes det jo, at man har siddet på sine hænder i alt for lang tid. Det er en strukturel fejlkonstruktion, vi lavede for mange, mange, mange år siden. Og det har bare betydet, at rigtig mange fag, særligt kvindefag, er kommet bagud i løn. Jeg er selv uddannet pædagog. Jeg arbejder ikke som pædagog mere, og helt ærligt, en stor del af det er absolut også lønnen. At man går på løn eller går på arbejde og får et af de laveste lønninger, og man løfter faktisk en kæmpe stor opgave hver dag, og egentlig ret slidt, når man kommer hjem, fordi normeringerne også er helt af pommeren til, og du står og kigger dig selv i spejlet og tænker, kan du overhovedet leve op til den faglighed, du er uddannet ind i? Det er i virkeligheden det, vi skal prøve at adressere. Jeg kommer ikke til at vende tilbage til pædagogfaget, fordi jeg kan ikke holde ud at være i, at man ikke kan levere på den faglighed, man er uddannet i. Men lønnen er simpelthen også helt urimelig. Da jeg var i starten af mine 30'er, fik jeg at vide, nu har du fået din topløn. Altså, den lå på par 30. Altså, og hvis du er leder, så får du måske lige 1.000 eller 2.000 mere. Det er så lavt lønnet, at det er pinligt. Det kan vi ikke være bekendt. Så vi skal både kigge på lønnen, vi skal absolut også kigge på de arbejdsvilkår, der er. Men er det ikke lidt paradoksalt, at netop regeringen gik ind og lavede et indgreb med sygeplejerskerne? Det er det første spørgsmål. Det andet spørgsmål, det er, at din regeringschef, din partiformand, Mette Frederiksen, har været ude og sige, at de offentlige ansatte, som du også siger, skal have mere i løn. Men der er ingen, der kan få at vide, hvem er det, der skal have mere i løn. Er det politifolkene, er det sygeplejerskerne, eller hvem er det? Kan du svare på det? Nej, det kan jeg heller ikke, og jeg synes heller ikke, det er helt rigtigt refereret. Jeg mener også, at hun er nået så langt som til, at de ville diskutere løn, og ikke nødvendigvis love løn. Og der bliver det jo en balance her, fordi jeg er jo ikke ude i at love massive lønstigninger. Men jeg er ude i, at vi tager den diskussion, der handler om de grundlæggende forudsætninger for lønforhandlinger. Og hvis vi skal have offentlige medarbejdere i fremtiden, så er vi også nødt til at diskutere, at de skal følge med den lønudvikling, der er andre steder. Altså, langt det meste af det, jeg har prøvet mange ting i mit liv, men at blandt andet også pædagog, vikar og lærer. Og jeg synes jo, hver gang jeg har taget et job, så har det jo været, fordi jeg synes, det var sjovt at gå i gang med det, der var. Vores svar har jo langt hen ad vejen været, at der skulle være kolleger nok. Og det var faktisk det, der var vores prioriteringer for 3-4 år siden, der var valgt sidst. Kolleger nok, flere sygeplejersker, flere pædagoger, hvad det nu kunne være. Nu viser det sig jo så, at de slet ikke er til stede, fordi pengene er afsat. Og problemet er jo bare, at de i dag arbejder med noget andet og hellere vil noget andet, end det, de er i gang med lige nu. Og så er vi jo lige vidt i den diskussion, for ungerne kommer til at stå med ufaglært arbejdskraft og vikarer, i stedet for de veluddannede medarbejdere, de burde være sammen med. Altså det er jo sådan, at vi kan være rigtig glade for, at SF stillede det her som vores krav nummer et i forhold til minimumsnormeringer. For nu er vi ved lov vedtaget, at der skal i hvert fald være et minimum af voksne til de børn, der skal være. Og man kan sige, det vil jo selvfølgelig være noget af en øvelse at gøre på alle områderne, men vi har i hvert fald startet den, så vi skaber nogle ordentlige rammer, både for børnene, mest af alt for børnene, men også for de voksne. Det, der bare også er problematikken, det er, at vi skal også have kigget på både lønforholdet, men i virkeligheden også arbejdsvilkårene. Der har vi bare ikke rykket på noget som helst i de her 3 år, selvom at både Bubble og sygeplejerskerne og lærerne og så videre har været ude og fortælle os helt konkret, hvad er det, vi kan gå i gang med at arbejde med for nu. Så det håber jeg virkelig, at Socialdemokraterne kommer i gang med, også hvis vi får mulighed for endnu en regeringsperiode, at vi kommer til at få løst nogle af de her problematikker. Og vi kan faktisk allerede se, at de penge, vi sendte ud i Bubbles egne undersøgelser, at personalet godt begynder at kunne mærke, at det lander derude. Så det får selvfølgelig en betydning, for det kobler de sammen i den undersøgelse med, at det styrker deres arbejdsglæde og deres vilkår. I snakker jo om løn- og arbejdsvilkår, også for sygeplejerskerne. Vil det ikke lette trykket, hvis man havde de 1.000 sygeplejersker som ville og råd? Hvad er der blevet af dem? Jeg er ikke fuldstændig styr på, hvad det er, men jeg gætter jo på, at de arbejder med noget andet, og det mest frustrerende er vel i virkeligheden, hvis de arbejder over et vikarbureau i stedet for til noget højere løn, fordi de ikke kan få de arbejdsvilkår, som de egentlig synes, de har. Altså,
De har været under massiv pres i deres afdelinger hele vejen rundt, og jeg tror i virkeligheden, det er endnu værre, at man ikke har haft kolleger nok, og ikke har følt, at man har haft tid til at yde en omsorg, som man synes, sin faglighed egentlig tilsiger. Michael, det er jo så privatiseringer, der er årsag til det her. Er det rigtigt? Nej, det er jo ikke privatiseringer, der er årsagen til, at Mette Frederiks historie lavede et løfte om 1000 sygeplejersker, hun ikke kunne levere på, og hun jo også, undskyld jeg siger det, kunne sige sig selv, at det kunne hun heller ikke levere på. Altså fordi alle eksperter sagde under valgkampen sidste gang, at det der, det var bare et valgkampsløfte uden hold i virkeligheden. Men hun stod der stadig og sagde, bare vent og se, jeg skal nok levere, bare vent og se. Undskyld mig, vi ventede og så, og hvad skete der? Ingenting. Og derfor så ser vi jo lidt det samme. Det spiller jo fint ind med, at nu er man lige pludselig til at diskutere løn. Diskutere, hvad betyder det? Altså, vi lige nu sidder vi også og diskuterer lønnen. Er det så det? så skal vi ikke gøre andet. Altså, problemet er, at du stiller nogle folk noget i udsigt, du reelt ikke ved, hvad er. Men det, man jo så åbenbart håber på ved strategerne i Socialdemokratiet, det er, at det kan være, at de så tror, at hvis vi fortsætter, så får de noget mere løn. Vi siger det ikke rigtigt, fordi vi har den danske model, men vi håber det. Og det er det, jeg ikke kan lide dansk politik. Jeg kan ikke lide... Undskyld, Malte, det er jo ikke dig, der har opfundet det her. Det er jo Mette Frederiksen, der går ud fra. men jeg kan bare ikke lide det. Altså, og det er ikke, fordi jeg siger, at vi i Blå Blok er bedre. Der er sikkert også eksempler. Det skal jeg gerne sige, men det er bare ikke det, jeg står for. Jeg står for det, jeg gerne prøver at sige. Det er faktisk også det, vi kan prøve at levere på, fordi ellers så tror jeg, at politikerleden stiger. Det tror jeg simpelthen. Men det er jo her, hvor de politiske forskelle alligevel kommer til udtryk, fordi jeg kunne da godt tænke mig så at høre Michael, om ikke han trods alt synes, at det er ganske udmærket, at vi afskaffede omprioriteringsbidraget, og trods alt fik begyndt at få penge til det offentlige, så udviklingen følger demografien, i modsætning til det, som regeringen Venstre var ansvarlig for i perioden forud for, og forud for igen. Altså nu tilfører vi jo netto milliarder til sundhedsområdet i de år, vi sad der. Vi indførte kraftpakken. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Men vi støtter da også klart, at vi får tilført flere midler til sundhedsområdet. Det har vi jo også fremlagt, både i vores finanslovsudspil, det kommer vi også i vores 2030-plan, og fremlægger flere penge til sundhed. Altså, jeg er jo ikke konservativ. De må jo angribe jeres yndlingsfjender i forhold til 0,1% væksten, som de går til valg på. Det gør vi jo ikke. Nej. Vi går til valg på, at der skal flere penge, fordi vi har en demografi, der kræver flere penge til den offentlige sektor. Men du undgår stadigvæk behændigt at forholde dig til omprioriteringsbidraget dengang, hvor pengene så skal komme fra i den omfordeling. Men jeg vil sige, det er jo også her, man kan blive lidt træt af politik, fordi er der nogle borgere, der bliver klogere af den her snak. Altså, jeg plejer altid at sige, at man skal kigge på sine politikere og kende dem på, hvad de stemmer, når der er finanslovsforhandlinger osv. Og det, der kan man så se, hvad man har stået for. I SF, der har vi været klar til også at stemme for et arbejde, der skal gå i gang med netop at give flere lønkroner til nogle af de offentlige ansatte. Det har vi gjort sammen med Enhedslisten. Men Venstre kræver jo ikke nul vækst i det offentlige. Nej, men vi ved godt, at de... Jeg ved godt, at, og det med positive ører, jeg også hørte, at man gerne vil lade demografien stige. Det synes jeg er klogt af Venstre. Og jeg synes også, det er klogt af Venstre, at de har sagt ja til at beholde minimumsnummeringerne. Det var faktisk derfor, vi sagde ja til at dele det lovforslag op i to, så Venstre kunne få lov til at stemme for den ene del. Det synes jeg jo er positivt. Det er også derfor, jeg siger, at det var dem, der var mindst farlige. Men stadigvæk, når vi snakker skattelettelser, hvis vi tager for eksempel afgiftslettelsen på energien. Den lyder bare rigtig godt i vores allesammens ører. Jeg tror, vi er rigtig mange, der sidder og er enormt bange for, hvad det her kommer til at ende med. Hvordan skal vi kunne overleve? Der tror jeg bare, at det er rigtig farligt, fordi nogle af de rigeste vil være dem, der vil få de største gaver i det her. Der vil vi have en mere socialt balanceret model, hvor det er dem, der har mindst, der i virkeligheden skal have mest tilbage. Også selvom jeg godt er klar over, at den model, vi har fundet, den har været kluntet, så synes jeg stadigvæk, at det er den prioritering, vi hele tiden vil lave i SF. Altså man kan roligt sige, den er kluntet, når der er en borgmester, som direkte modtager, når der er en lang række mennesker, som jo bevisligt har behov for den, som heller ikke har fået den. Og det er jo derfor, vi siger, at i stedet for de der checks, undskyld, jeg siger det helvede, hvor folk ikke rigtig vidste, om de har købt eller solgt, så lad os da sænke afgiften. Altså det rammer alle positivt, fordi der er der i hvert fald den mest, synes jeg, fornuftige måde i at prøve at se på, hvad vi kan gøre ved, at dem, der har desværre et højt forbrug, det er selvfølgelig også dem, der får den største forbedring. Og det vil sige folk, der har naturgasfyr, det vil sige folk, som har et varmepumpe eller noget andet, som bruger meget el, jamen de vil så også få den største besparelse. Malte, og her gør du jo så præcis det samme, som du klandrer mig for i forhold til de offentlige ansatte.
ligesom sælger en stor check til rådighed, men hvis de 2,4 milliarder nu skulle have været delt ud, som er blevet brugt på den her målrettede hjælp, delt ud på os alle sammen, så havde vi fået nogle få hundrede kroner hver, og det havde ikke battet noget som helst. Så på den måde, så synes jeg jo, altså, man skal være rimelig i diskussion. Ja, men det gjorde den jo ikke. Jeg siger, hvis de 2,4 skulle have været delt ud, som der var i spil sidst, så havde det jo været et meget lille beløb, hvad jeg til at have fået. Men vi ville da også gerne give mere. Ja, det er så kommet nu. Det glæder vi os til at få rullet ud. Ja, og det har vi jo sagt klart. Altså, det her det kommer til at være dyrt. Mm. Men vi skal også være retfærdige i det her lokale og så sige, staten har jo også tjent på den her krise. Mm. Altså, alene bare de ekstra momsindtægter på de her stigende afgifter er jo milliarder, vi taler om. Og lige nu, der lander de bare nede i den store kasse ved Vammen som finansminister. Og det synes jeg altid er forkert. Vi skal få de der afgifter ud. Altså, vi har Europas højeste afgifter på energi. Altså, højeste. Altså, det kan godt være, at røde partier elsker, at vi er det mest beskattede land i verden. Jeg synes ikke, det er godt, og det er derfor, de skal ned de afgifter. Malte, sidste spørgsmål. Det er et ja-nej spørgsmål. Du skal nok selv bestemme. I snakker om løn- og arbejdsvilkår for de offentlige ansatte. Vil I, hvis I griber ind igen i en konflikt, vil I så gå ud og love højere løn til dem, der er konflikter? Det er jeg ikke i stand til at udtale mig. Men det er jo det, Mette Frederiksen. Jeg siger, at vi vil gerne diskutere det spørgsmål, der handler om, at, og i mine øjne, og det er uden at have dækning, det er, jeg synes, vi har et problem, når de offentlige, hvis de offentlige medarbejdere skal blive ved med at få en lavere lønudvikling end det private arbejdsmarked. For mig at se, så skal man som minimum have en lønudvikling, der er en til en, altså med den samme procentsats. Fordi vi har vel nedsat en lønkommission, som vi ikke har helt styr på nu, hvornår for resultater der kommer i. Jeg vil vædde med, at når vi ser det, så kommer nogle af de ting, som jeg forudser her med, i noget med, hvordan lønudviklingen har været, og hvordan og hvorledes. Men det er jo ikke i stand til at give et svar på den her side af et valg, og der kan jo også være gode grunde til, at det faktisk ikke kommer på den her side af valg. Omvendt så lovede vi jo, uden at definere det værre, end som så en anden pension op til sidste valg. Så jeg er egentlig ret fortrøstningsfuld med, at vi finder løsningerne, når vi kommer på den anden side af valg. Så svært er det at sige ja eller nej. Eller få formuleret spørgsmål der til at arbejde med. Godt. Der kommer en god løsning. Det har jeg aldrig udtalt. Det har jeg aldrig udtalt. Det er demokratisk. Det, altså, og Arne er jo, som der stod i politikken på det tidspunkt, en ærke-socialdemokratisk løsning. Men kan I ikke forklare, hvorfor Arne er så god, når Arne ikke selv har gået på Arne-pensionen? Jamen det er jo netop det smukke ved den, det er, at du får bevilget en ret, som du uden at du skal ned på kommunen med hatten i hånden og søge. Men hvis det er mere attraktivt at gå på arbejde, så er vi jo alle sammen meget glade for, at man faktisk bliver ved med at gå på arbejde, så længe kroppen kan holde til det. Ja. I burde bare kalde noget andet, når Arne ikke selv tager på Arne-pension. Den hedder retten til tidlig pension. Færdok. Vi kan høre, hvilke kontorer kommer til at tage sig med en kamp. Men Malte, er det tilfredsstillende, at der kun er 7.000, som har valgt Arne-pension? Det er da rigtig fint. Der er 40.000, der har fået den bevilget. Men der er kun 7, der har taget den i anvendelse. Det viser jo netop det smukke i det her med, at man sørger for at få sin ret bevilget, men så fortsætter man i øvrigt med at gå på arbejde, så længe kroppen kan holde til det, og man i øvrigt har det godt med det. Fordi det er da sjovere at tjene en normal løn, på eksempelvis 30.000, som Charlotte sagde før, end at få en folkepensionssats, som er noget lavere. Men der er vi så også enige, altså alle tre partier her, altså det, vi anerkender, at der er den aftale, og i stedet for, at folk de skal være utrygge, om de er købt eller solgt, jamen, så har vi jo også sagt, det her det er ikke groet i vores have, det er ikke en idé, eller det er ikke en løsning, som vi synes var den bedste, vi havde nogle andre løsninger, men nu er den her, og derfor skal selvfølgelig ikke ramme de mennesker, som forventer at få den. Og det synes jeg også er klogt at Venstre i virkeligheden, for ikke at skabe den usikkerhed med de mennesker, det handler om, og ikke gå politisk drilleri i det. Men altså for vores vedkommende, der vil vi gerne udvide den. Så vi er enige, men vi vil også meget gerne udvide den, fordi vi synes faktisk godt, at der er flere, der kan få mulighed for at trække sig tidligere med værdighed. Og jeg har den udvidelsesmulighed i det, at i takt med, at pensionsalderen stiger, synes jeg, at det er helt oplagt, der bliver bygget flere år ind i den her løsning. Og så bliver den jo aldrig så dyr som de skræmmekampagner, der blev sat op på forsiden af sidste valg. Men altså, det slutmålet er i hvert fald i mine øjne, at vi får nogenlunde lige mange år på arbejdsmarkedet, uanset hvilken form for uddannelse eller mangel på samme, man har taget.
Men Michael, I var jo imod Arnepensionen. Og lige pludselig, så synes I, det er en god idé. Ej, det tror jeg ikke, vi har sagt. Vi har sagt, at vi accepterer, at den er der. Og vi accepterer, at der er en lang række folk, som har fået den, forventer at få den. Enten fordi de allerede får den, eller fordi de gerne vil have den i fremtiden. Og så er det, vi siger, at den utryghed vil vi faktisk ikke skabe for de her mennesker. Og derfor så har vi sagt, at vi i hvert fald ikke vil have den fjernet. Og det ved jeg jo også, at Dansk Folkeparti har sagt, det har Danmarksdemokraterne også sagt. Og derfor så er der også et klart flertal af de blå partier, som har den her holdning. Og det betyder også, lad os nu være ærlig, at der heller ikke kan bygges en skræmmekampagne op. Altså, vi kan jo næsten se, at det havde man jo sådan forsøgt fra visse side, at det bliver et valg, og det bliver en folkeafstemning for eller imod. Altså, det gør det ikke. Altså, fordi der er klart flertal, også i det kommende folketing, hvis det skulle blive blot flertal, af blå partier, som siger, at den her Arne-pension holder vi fast i. Men mindre Pape bliver statsminister, mindre, så vender terningerne. Nej, det gør det jo ikke. Konservativ fordi, for flertal alene. Ja, det er rigtigt. Den, okay, den teoretiske mulighed er der. Nej, det er jo ikke sikkert, men det kan jo stadig... Altså, vi ved jo også godt, at når vi så på den anden side af et valg, så må man jo tælle de mandater op, man har fået. Selvfølgelig. Og så bliver det spændende at se, hvordan konstellationen er. Man kan sige, det er jo i virkeligheden det, hvor vi alle sammen sidder lidt med åben mund og polyper og tænker, hvad kommer der til at ske? Hvordan kommer det der til at spille sammen? Fordi man har et meget, meget spændende landskab af udbydere på borgerlig politik i mange forskellige retninger, og også en masse klausuler versus hinanden. Så hvordan man binder det sammen i sidste ende, det kan jeg simpelthen ikke se ind i krystalkuglen, altså, men det kan da gøre mig skide bange. Jeg synes, Charlotte har en god pointe, det der med, at det er bedre at stemme venstre end konservativt. Det synes jeg faktisk er en rigtig, rigtig god pointe. Var jeg ikke en sød hjælper der, hva'? Det må jeg da sige. Men må jeg ikke lide, Michael, hvad? En ting er, at I ikke vil afskaffe den, men er der nogen planer om forringelser af Arnepensionen? Der er ikke nogen planer om at ændre den på nogen måde. Det var dejligt klart. Så er det sat på plads. Charlotte, du har også et emne, du gerne vil diskutere. Mm. Ja. Flere selvfølgelig, men ja. Vi begrænser os til et i dag. Ja, jeg bliver nødt til at begrænse mig til et. I virkeligheden så vil jeg gerne både have snakket om handicapområdet, men... Noget af det, jeg tænker, er en af vores tids største kriser sammen med klimakrisen, det er faktisk den mistrivsel, vi ser, der er stigende blandt børn og unge. Og det bekymrer mig rigtig meget, at det bare bliver ved med at være støt stigende, at vi ikke ser nogen knæk i kurverne, at vi ser flere og flere børn får diagnoser. Vi når ikke bedre i mål, til trods for, at vi har mere viden om, hvad der skal til, så når vi ikke bedre mål med, at der er flere, der kommer igennem uddannelse, eller flere, der kommer ind på arbejdsmarkedet. Så på mange måder, så er jeg desværre bange for, at vi er ved at skabe en generation af børn og unge med ondt i livet, fordi de aldrig nogensinde kan leve op til det, som samfundet forventer af dem. Og det er simpelthen noget, vi bliver nødt til at adressere nu. Det er også derfor, at vi har banket så meget på regeringen i forhold til at lave en national handleplan, som faktisk står i vores forståelsespapir, at der skal leveres på. Og nu står vi lige foran valg, og vi kan stadigvæk ikke få en regering til at indkalde til forhandling omkring en national handleplan for børns og unges trivsel. Og det er dybt utilfredsstillende. Og det er dybt utilfredsstillende, at regeringen insisterer på, at det er Magnus Heunicke, der står på psykiatriforhandlingerne, uden at invitere socialministeren ind og børne- og undervisningsministeren. For det hænger jo sammen. Mange af de problemer, der ender over i psykiatrien sidste ende, de starter i skolen, eller de starter faktisk nogle gange også væsentligt tidligere. Så det bliver man nødt til at tænke ind, at der skal være en hurtig hjælp til børn og unge, så snart de begynder at få det svært. Hvorfor stiller jeg ikke det som et ultimativt krav? Jamen, fordi det der med ultimative krav, så skal de 16 krav være ultimative krav. Altså, fordi hvis du skælder noget ud, fordi det hele er vigtigt. Det er også mega vigtigt, vi har ordentlig værdighed, og vi får lavet en reform på handicapområdet. Altså, mennesker, de bliver behandlet på daglig basis mega dårligt, hvis man lever med et handicap i Danmark. Det ultimative krav, det er sådan, at man siger i pressen, og så elsker pressen at skrive om det. Men så har vi sagt det, og så er det blevet skrevet om. Det, der er vigtigt, det er, at vi får det gjort. Og mange af de andre ting, vi har med i forståelsespapiret, er vi faktisk noget mål med. Men så er der også bare nogen, hvor vi ikke er noget mål med. Og det her... Der er ingen tvivl om, at det kommer vi til at køre benhårdt på, fordi vi vil ikke acceptere, at så mange børn og unge har ondt i livet. Så I mener ikke, at Mette Frederiksen, hun har levet op til det motto med,
at hun er børnenes statsminister? Det var desværre først, det var kun noget, der var inden valgkampen. Det har vi absolut ikke set. Hun prøvede jo faktisk at tage livet af minimumsnummeringerne. Her, da de ville til at forhandle til, velfærdsaftaler, der bliver hun jo citeret ordret for, at minimumsnummeringer, de må gerne ryge i de der velfærdsaftaler, frihedsforsøgene derude. Og at det aldrig var groet i egen baghave. Så det synes jeg absolut ikke, det er at være børnenes statsminister. Men pyt med det, vi kæmper gerne for børnene. Og Melte, kæmper du og Socialdemokratiet også for børnene? Jeg gik jo til valg på bedre normeringer ved sidste valg, og ikke minimumsnormeringer. Jeg er lidt svært ved at se, hvordan det skulle kunne egentlig implementeres og indfases, og hvordan det skulle lade sig gøre i praksis. Jeg er rigtig glad for, at der er kommet væsentligt mere flere midler, og Charlotte har jo en pointe i, at for mange mistrives. Jeg synes, hun får gjort en hel generation til taber i den her sammenhæng. Det skal man passe på med, fordi der er jo rigtig mange, der klarer sig rigtig fornuftigt. Men når undersøgelser viser, at op mod halvdelen af piger i 8. klasse og en tiendedel af drengene mistrives i det, de er i gang med, så er det jo under alle omstændigheder for store tal, som vi på en eller anden måde skal have fat i. Det er, og der har Charlotte jo ret, det er jo ikke kun en indsats i psykiatrien, det er også en indsats i skolen, det er også en indsats i børnehaverne, sådan at vi faktisk får, og det er sikkert også en indsats over for forældrene, hvordan håndterer man det her store liv? Altså, jeg har jo selv 6 børn, og jeg kan jo se, at det slår jo meget forskelligt ud også, hvordan de trives i det, de er i gang med. Men den væsentligste indsats foregår i hvert fald hjemme hos os jo i hjemmet, i forhold til, hvordan håndterer vi de her opgaver. Men vi møder et system, som har været udsultet, og som heldigvis er under genopbygning. Er det godt nok, og går det for langsomt? Selvfølgelig vil man sidde med de briller på, men der er rent faktisk taget rigtig store skridt i den her valgperiode for at gå i den rigtige retning. Så du erkender, at der er et valgløfte, at Mette er børnenes statsminister, som ikke er indfriet? Nej, det siger jeg ikke noget om, fordi børnenes statsminister skal gøre det bedre for børnene, og det synes jeg faktisk, vi har indfriet med altså at komme i den rigtige retning. Men jeg har jo heller ikke lovet minimumsnormeringer på forhånd. Jeg har lovet bedre normeringer, og på den måde synes jeg jo, at jeg anerkender jo, at tingene tager tid, og at det handler om at bevæge sig i den rigtige retning, og det synes jeg faktisk, vi gør ret godt. Eller er du enig i det? Nej, og børnene har ikke tid. Det er jo det, der er det værste ved det her. Det er, for hvert halve hele år, der går, man går og tænker og snakker og diskuterer noget, og ikke handler, så får de her børn det kun værre. Og når vi kan se så alarmerende tal med, også Lund Valle, han sagde, hvad en unge pige i 6. klasse har store problemer med selvværd. Du har også den sundhedsprofil, hvor det var tredje unge kvinde, der skriver, at hun selv har en dårlig trivsel, og hver fjerde unge mand. Så har vi nogle samfundsproblemer, vi bliver nødt til at begynde at rette ind på, og det er også det, forskerne siger meget tydeligt til os. Når vi kan se, at det er jo ikke nogen hemmelighed, at dem med krudt i bagdelen, de har svært ved at være inde i folkeskolen. Men når de der 12-talspiger også begynder at få lige så ondt i sjælen på andre måder, så har vi simpelthen et system, der er helt fucked up, hvor børn ikke kan have lov til at være dem, de nu engang er, hvor de bliver målt mere på, hvad de kan og hvad de præsterer, men ikke på, hvem de er som mennesker. Mange påstår af den tidligere generation, at alle dem, der havde krudt i mosen, som virkelig klatrede i træer og var ude og slås og spille fodbold, i dag får de en diagnose som ADHD. Mm. Er der ikke noget om det? Altså, jeg har en søn, der lige har fået diagnosen ADHD. Han er 16 år. Jeg kunne godt have tænkt, at han måske ikke havde været nødt til at få den diagnose. Jeg ved godt, hvem han er, og hvordan han lærer, og hvordan han absolut ikke trives. Men det skolesystem, han har været inde i, de har overhovedet ikke kunne hjælpe ham. Nu har han så kommet på en efterskole, som formår at hjælpe ham, og har faktisk lige begyndt at få nogle ret fine præstationer, som jeg aldrig troede var muligt for ham. Og for mig at se som forældre, så kan jeg jo så være den, der tager ham ud og betaler for det. Jeg har endt også med at være den, der måtte betale for en udredning, fordi i psykiatrien kunne han ikke engang komme ind, fordi han var slet ikke dårlig nok til det. Så han skal først gå rigtig meget stykker og have det hele helvede til, for han kunne få hjælp. Men det kan jeg så betale mig ud af. Men hvad med alle dem, der ikke kan betale sig ud af det?
Det er simpelthen en kæmpe katastrofe. Lad os da få pokker og sige, okay, det her barn har de her udfordringer, så skal du have hjælp med det samme, og forældrene skal have hjælp med det samme. Du behøver ikke at have diagnoser, behøver heller ikke at sige, det er ikke slemt nok. Lad os nu hjælpe, mens problemerne er små. Jamen altså, jeg er faktisk fuldstændig enig i det, der bliver sagt. Altså, det er også derfor, jeg ikke siger noget, fordi noget af det, som udfordring er jo, det er jo, at jeg tror faktisk, vi alle sammen gerne vil det, nemlig at blive vægt fokus på den enkelte, og så prøve at gøre det så godt som muligt, som det overhovedet er. Så lad os da være ærlige. Altså, noget af det, som vi har et medansvar for, tror jeg faktisk også, I to har, uden at pege fingre, men det er jo folkeskolereformen. Yeah. Og det fungerer bare ikke. Altså, vi gav alle hinanden håndslag på, nu skulle det være så meget bedre, og vi troede jo på det. Vi må bare erkende i dag, at resultatet blev ikke, som vi håbede. Og derfor noget af det, som vi i hvert fald har sagt, det er, at vi bliver nødt til at kigge på det igen. Og det er jo ikke fordi, jeg ved udmærket godt, når lærere, der arbejder i folkeskolen, siger, åh nej, nu skal vi til det igen. Det bliver vi bare nødt til. Altså, og bare tage udgangspunkt i en kommune som Randers. Altså, jeg synes også, som venstremand, at det er alarmerende, at vores privatskolefrekvens er så høj, som den er. Og det er jo ikke fordi folk bare siger, at nu skal det være privatskole, fordi det drømte vi om hele starten. Det er jo også et tydeligt tegn på, at der altså er enten et omdømme eller noget reelt. Det kan vi altid diskutere, men i hvert fald et omdømme omkring vores folkeskoler, som ikke er godt nok. Og derfor så er der altså noget at tage fat på her. Nu sidder der nogen derude og tænker, at det her snak, I tre partier, I udgør jo et flertal i Folketinget. Mm. Hvorfor sker der så ikke noget? Jamen, vi har da spurgt Socialdemokratiet masser af gange, de indkalder ikke. Man kan jo ikke troppe op i et ministerium og sige, nu forhandler vi. Vi er nødt til at vente til, at ministeren gider forhandle eller indkalde. Og hvis man ikke åbner døren for dem, så sker der jo ingenting. Men vi bliver ved. Altså, vi har ikke opgivet, og vi kommer absolut til at forfølge den her, indtil de får så ondt i ørerne, at de bliver nødt til at indkalde. Så det går du til valg på i hvert fald, at det bliver et af hovedemnerne. Ja, det gør det. Godt. Stille. Er du nødt til at have Michael med os? Ja, ham skal vi lige have med. Michael Aastrup, Venstre, du sidder jo her som den eneste liberale. Ja. Hvad er dit emne? Jamen, mit emne er jo noget af det, der ligger mig meget på sinde og har gjort det i lang tid. Og det er bedre infrastruktur, altså bedre veje til Randers. Fordi det er alfa og omega, hvis vi ønsker, at Randers skal udvikle sig. Hvis vi ønsker, at der skal være mere erhvervsliv, flere borgere og alt muligt andet, jamen, så kræver det bedre veje. Og derfor her og nu, jamen, så er det de tre spor til Randers, som simpelthen er nødvendige. Og der må jeg indrømme, der er jeg rigtig ked af, at den aftale, vi havde lavet under den blå regering, hvor der var en principgodkendelse om, at der skulle tre spor til Randers, at den altså overlevede sådan cirka 10 sekunder efter Socialdemokratiet kom til, så røg den i papirkurven, og så kunne vi ikke komme igennem med det. Altså, der er kun et parti, som har fremlagt en finansieret plan for at få tre spor til Randers, og det er det parti, jeg er medlem af, nemlig Venstre. Og vi går til valg på det. Vi går til valg på at sikre, at der skal flere midler til asfalt, til motorvej. Og så ved jeg jo godt, så hører jeg jo rigtig mange røde partier sige, nå jamen, det er vigtigt med kollektiv trafik, det er vigtigt med kollektiv trafik. Og ja, det er det. Men altså, jeg bor ude i Assentoft, og jeg har rendt rundt nu igennem rigtig mange år og let efter det der metrostop, eller letbanestoppet, og jeg har ikke fundet det endnu. Og derfor så bliver vi altså også nødt til at sige, at for rigtig mange af dem, der bor i vores område, der har man brug for en bil. Og der har man brug for at kunne komme til og fra. Rigtig mange af mine naboer ude i Assentoft, de pendler til og fra Aarhus hver eneste dag. Og derfor så er det altså noget, der er vigtigt for Randers, der får de tre spor. Så det er min mærkesag nummer et. Charlotte, du sagde, at du ville også gøre en hel masse for Randers. Ja, men ikke tre spor. Asfalt, er det et krav? Eller nej, et faktisk, nej, det er det ikke. Det er den forkerte vej, vi skal gå. Altså, vi snakker en alvorlig klimakrise. Vi snakker, at vi skal have nedsat CO2. Hvis vi bliver ved med at fyre mere asfalt på vejen og gøre det endnu nemmere, så er der flere, der køber biler og drøner rundt derude. Det er bare ikke den vej, vi skal. Og det er rigtigt, som Michael han siger, at den offentlige transport i Østjylland, det er jo alle steder uden for de største byer. Det er jo håbløst. Det er fuldstændig rigtigt. Men det er bare ikke vejen at fyre mere asfalt på. Det betyder ikke, at vi 100% er imod alt asfalt. Men det skal også bare være på strækninger, hvor det er allerhøjst nødvendigt. For eksempel, der kan være omfartsveje osv. Men det vi synes, i stedet for at man skulle tage at gøre, hvis vi snakker infrastruktur, lad os da prøve at lave nogle lidt mere ambitiøse målsætninger for at få den tunge trafik over på godsbanerne.
Får du fjernet nogle af de der mange lastbiler, der kører på motorvejene, så er du frigivet meget mere plads, og du vil faktisk nedsætte CO2'en. Så det synes jeg, vi skulle arbejde med i stedet for at blive ved med hele tiden at gøre det samme. Fordi det betyder bare, at vi notcher ud i, at folk de skal have biler. Og nu snakkede vi tidligere om Østerbjerggrav, den landsby, jeg er vokset op i. Stort set alle børnefamilier, der er derude, og faktisk også ældre, de har to biler, for ellers kan livet ikke køre rundt. Men hvad søren kommer vi til at stå med, hvis vi skal nedsætte det CO2, vi fyrer af? Altså, så vi bliver nødt til at gøre noget, også noget, der er lidt irriterende i en periode. Jamen, det siger jo alt om, hvor vigtigt det er at lave brede aftaler. Altså, den aftale, der blev lavet ud på infrastruktur, var jo et valgoplæg, som jo kun var forhandlet hjem med smallest muligt flertal. Og vi har jo, i modsætning til det rygte, man forsøger at skabe, netop forsøgt at lave brede aftaler med mange forskellige partier. Og eksempelvis en infrastrukturaftale, der synes vi, det er så vigtigt, at så mange som muligt er med, og den blev faktisk lavet i fuld bredde. Og jeg må så leve med, at jeg ikke har fået det motorvej til Randers, som jeg også er gået til valg på, og som jeg kommer til at kæmpe for i de næste mange år. Jeg skal først overbevise min gruppe, det er heldigvis lykkedes for Michael. Derefter så må vi se, om ikke at det kan lade sig gøre hurtigere, end det forventes, for jeg synes også, det er utilstedeligt, at man skal vente til meget langt ud i fremtiden, for at vi får løst de trafikale behov, vi har her. Og det gælder jo både motorvejen, det gælder også at få hjælp til en tredje forbindelse over Randers Fjord. Må jeg så spørge, hvordan vi kompenserer for det ekstra CO2, der kommer med det ekstra spor? Jamen, jeg siger jo bare, at fremtiden er CO2-fri, når det handler om biler. Det er ret nemt. Jeg kører selv i en Kona, der er elektrisk, og det forventer jeg faktisk, at alle gør, når vi kommer bare 5 år i fremtiden, så forventer jeg, at markedet er mere elektrisk, end det fossil. Men det vil der være mange, der ikke vil kunne. Altså, så når vi jo ikke i mål. Og det er jo under alle omstændigheder, før at man får bygget en motorvej. Præcis. Altså, fordi 70% målsætning er jo lige om lidt. Og den skal vi selvfølgelig nå. Den har vi givet hinanden håndslag på. Du kan altså forstå, jeg kan ikke huske, om SF er en af dem, undskyld. Men der er nogen, der gerne vil have endnu højere krav. Men vi holder fast i 70%, og det er ekstremt ambitiøst i forhold til verden. Men når det så er sagt, så må vi bare holde os fast i, hvad er pointen? Fordi det er jo ikke sådan, at de folk, der så pendler nu, at de så mirakuløst kan finde på en eller anden løsning. Det har jeg prøvet at sige før, det kan de jo ikke. Altså jo, det er at flytte herfra, altså, og det må jeg indrømme, det synes jeg bare ikke. Altså Randers Kommune og Norddjurs Kommune, Favrskov Kommune og alle de andre kommuner, der er her i området, hvis vi stadig skal have vækst, og det synes jeg, vi skal, jamen, så kræver det bare bedre infrastruktur. Det kræver også bedre busser, det er jeg enig i. I forhold til at komme rundt, for især unge mennesker, ældre mennesker, der ikke har bil og sådan noget, det kræver også bedre busser, det er jeg faktisk 100% enig i, men det kræver også bedre vej. Altså det er simpelthen i forhold til infrastruktur alfa og omega, at vi får de problemer løst. Men i forhold til klimaproblemerne, så har jeg været med på den rejse siden 1978, hvor jeg var ude og gå atommars. Det er jo en ting, jeg vender tilbage til mange gange. Men dengang ønskede vi mere vedvarende energi. De drømme og visioner, vi lagde på bordet dengang, det er jo det, der så er ved at ske i dag. Og det er jeg meget imponeret over, at vi faktisk er kommet så langt. Men det er der ingen tvivl om, at når vi så når 2030, så har vi da forhåbentlig sat nye mål, som handler om, at vi er CO2-neutrale, altså 0% emission over tid, men jo øvrigt også eksportør af klimavenlig energi ud i verden, sådan at vi er med til at løse andre landes udfordringer. Det er mine ambitioner. Michael Aastrup, der er slet ingen tvivl om, at din mærkesag nummer 1, det er de 3 spor til Randers. Men har I overvejet det, som Charlotte siger med CO2-udslip? Jamen altså, vi er, synes jeg selv, ekstremt ambitiøse i forhold til, at vi skal have klimaforbedringer, fordi altså, jeg har 3 børn. Jeg har kun halvt så mange som alle, men jeg har 3 børn. Og jeg vil altså gerne have, også de vokser op i en klode, som har det godt, så godt som overhovedet muligt. Og vi kan jo se for os selv, klimaforandringerne bliver værre og værre. Så selvfølgelig ja, men vi bliver bare også nødt til at sige, at det kommer også stadigvæk til at kunne være privatbilisme i fremtiden. Og der må jeg give Malte ret. Altså heldigvis ser vi jo en omskiftning til grønnere og grønnere biler. Vi ser det jo også i forhold til lastbiler nu, hvor det åbnes op for mere og mere grønnere lastbiler, busser osv. Så det er den vej, vi skal gå. Og det mener jeg helt klart, men privatbilisme kommer også til at være her i fremtiden. Charlotte, er du tilfreds med det svar? Overhovedet ikke. Jeg bliver virkelig ked af det. Og på en eller anden måde, så bliver også sådan lidt håbløs i forhold til, hvordan skal vi nogensinde nå i mål med den grønne omstilling og passe ordentligt på vores klode med den her måde at tænke lokalt politisk på. Fordi det, for mig at se, så er det bare at tisse lidt i bukserne for at holde varmen. Det bliver enormt træls lige om lidt. Og sådan et sted som Randers vil jo være et af de steder, der kan mærke klimaforandringerne
rigtig voldsomt på grund af gudnåden, der løber igennem. Så det her, det synes jeg, det er et helt forkert sted at sætte vores penge i. Lad os da hellere putte pengene i, netop vi kan sætte skub på den grønne omstilling, det at komme væk fra de fossile brændstoffer, at vi kan få udviklet på den kollektive trafik, eller det, som jeg siger med at få de tunge lastbiler over på godsbanerne, i stedet for at gøre noget den vej. Vi bliver nødt til, og det gør vi bare, bliver nødt til at forstå, at skal vi i mål med den grønne omstilling, og skal vi gøre det, der er nødvendigt for, at der er en grøn klode til vores børn, som vi jo alle sammen ønsker, så skal det bare være, så bliver vi nødt til at tage nogle beslutninger, der også er lidt mere ukomfortable og ubekvemme for os, og det kan vi helt ærligt også godt tåle. Michael Aastrup, hvad er det, der er så slemt med kollektiv trafik? Kan man ikke benytte de penge fra et tredje spor til udbygningen af den kollektive trafik? Jamen problemet er jo, lad os sige, at du bor ude i Assentorp, hvor jeg bor. Det er et meget fint eksempel. Hvis du skulle pendle til Aarhus, som rigtig mange af mine naboer gør, så skulle du først tage bussen, når den så egentlig kører, ind til Randers. Så skulle du måske endda stå i busterminalen inden og håbe på en af de der 118'er, der er tilbage, som det socialdemokratiske flertal i regionen ikke har fået nedlagt. Og ellers så skal du måske skifte over til toget, som kører to gange i timen, osv. osv. Det vil ikke fungere i praksis. Det vil ikke fungere i praksis, hvis du pendler hver eneste dag. Og derfor, alternativet, det bliver så, at du enten bor nede i Aarhus Kommune, du bor i Hinnerup eller nogle andre steder. Og der bliver jeg også bare nødt til at tage min Randers-kasket på. Altså, Randers har heldigvis lige nu og her en lille vækst. Understregende lille vækst. Hvis vi stadig skal have vækst, jamen, så kræver det den her infrastruktur. Det er stensikker på. Og jeg synes, det er helt fair, at SF mener noget andet. Det er jo ikke nogen hemmelighed, det ved vi jo godt. Men vi i Venstre har bare sagt, vi ønsker en grøn omstilling, men vi ønsker altså også, at der skal være nemmere forhold for privatbilismen. Og jeg er jo udmærket bekendt med det, og heldigvis også her, der så bliver en forskel og en kant til SF, fordi SF har jo altid haft et horn i siden på privatbilismen i forhold til. Og det synes jeg jo er fair nok, men jeg synes jo pointen er, at hvis det er ikke fossilt, man kører, men at det er CO2-neutralt, at man kører, og der selvfølgelig er der noget produktion med enheden, det er der jo også med et tog og med en bus, og man får regnet det hele med, så synes jeg det er... Ikke. Jeg synes, det er jo fint, at man kører CO2-neutralt, og det er jo heldigvis lige om hjørnet. Altså, det er jo inden for de realistiske rækkevidder. Vi er jo også i gang med at elektrificere banen op igennem Jylland, altså jernbanen, sådan at den jo også er med til at lige præcis understrege det, som Charlotte siger, vi har brug for, og det er jo de aftaler, der ligger i togfonden, og vi er jo i fuld gang med det, og med de gener, det så medfører for naboerne her i de kommende år. Altså, det er lige om hjørnet med det her, og det kommer til at ske, uanset hvad vi vil. Og altså... Og så er det jo sådan med de her ting, det kan heller ikke gå hurtigt. Her er der faktisk ikke politikeren, der er begrænsning. Det er jo befolkningens evne eller vilje til også at flytte sig i forhold til, hvor hurtigt skal det her gå, uden at man mister bekvemmeligheden. Har I et minut til at fortælle, hvorfor I skal stemme netop for jer? Ja. Altså jeg vil gerne starte, og det vil jeg, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, som du også selv har været inde på, Egon, at Venstre står... lidt ringere, end jeg måske gerne ville have. Og derfor så har jeg også sagt det meget ærligt, at det her valg er et af de valg, hvor alting kan ske. Og at hvis man ønsker en bosiddende, borgerlig folketingsmedlem, også i fremtiden, i hele Kronjylland, altså i hele Kronjylland, jamen så er jeg den, der har absolut største chance for det. Men det kræver også opbakning. Altså det kræver også, at man går ind og så giver den personlige stemme. Og noget af det, som jeg i hvert fald håber er blevet skinnet igennem, og det har jeg også sagt selv, altså det er så vigtigt, at du har de lokale bosiddende folketingsmedlemmer på begge sider, både rød og blå. Fordi lige meget om det så er rød eller blå, der har regeringsmagten, jamen så er der nogen, der kan råbe op både internt og ude foran døren. Så det er altså mit bedste råd, stem lokalt og stem personligt. Godt. Enig. Godt. Jamen, her i udgangsbønden, så er jeg jo virkelig enig med Michael. Det gør en kæmpe stor forskel, at man stemmer lokalt. Fordi det betyder, at vi har den med ind i de forhandlinger, uanset hvor vi er. Og selvom jeg er SF'er og også har nogle prioriteringer, som ligger anderledes, blandt andet den grønne dagsorden, så vil det betyde, når jeg sidder inde i forhandlingsrummet, så vil det altid være den østjyske virkelighed, jeg tager med ind i det. Når vi snakker overgangen til elbiler, så vil jeg altid tænke, kan det overhovedet komme til at fungere for børnefamilier, der bor uden for de allerstørste byer? Har vi ladestander nok? Og så videre, så videre. Så hvis man skal stemme på mig, så skal man gøre det, fordi at jeg er en lokal SF stemme her i Østjylland. Man skal gøre det, fordi at jeg har et stærkt hjerte for det sociale område, og i øvrigt kendskab til, for jeg er uddannet pædagog og har arbejdet med det i mange år, og vil kæmpe for børnene, både at de har nogle ordentlige rammer, bedre trivsel og en grøn fremtid.
Godt. Og Malte? Jamen, jeg er jo fuldstændig enig i, at det handler om at have et lokalt bosiddende folketingsmedlem, uanset om man er rød eller blå, eller hvordan den der del af mønten, den kommer til at vende. Så synes jeg jo, at det er vigtigt, hvis man ønsker en fortsættelse af den rejse, vi er på i øjeblikket med at forbedre forholdene, forbedre velfærdsstaten og forbedre forholdene rigtig mange steder rundt, og det har været en stor opgave, at så skal man jo selvfølgelig vælge et parti, som skaber den tryghed, der er nødvendig i den sammenhæng. Og i al beskedenhed, så synes jeg egentlig, at vi har gjort det rigtig godt, til trods for kriser, til trods for de brændende platforme, vi står på i øjeblikket, og vi får selvfølgelig også lagt sporene ud for fremtidens Danmark. Så slutter vi alligevel med lidt enighed om, at man skal stemme lokalt, men partipolitisk, der hører man, der er der stadigvæk en kamp, som foretages. I skal i hvert fald have tak for at komme og gøre opmærksom på forskellene, de politiske forskelle, og så er det op til vælgerne, når Mette Frederiksen trykker på den imaginære valgknap. Tusind tak skal I have. Selv tak. Selv tak.